Jeg tror slet ikke, I forstår, hvor træt jeg er lige nu, venner. Godmorgen, venner, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Det var ikke meningen, jeg ville have filmet i dag, men det fik jeg sgu lyst til alligevel. Så nu gør vi det. Jeg sidder lige og gør mig klar. Lægger en lille smule makeup, inden at jeg skal ind på kontoret. Jeg ved ikke, hvorfor min hud synes, den skal være så træls lige på tid. Og til det, der bruger jeg lige Futus lysrør, som han normalt bruger på photoshoots. Hvad han ikke ved, har han ikke ondt af, men det giver bare sådan godt lys. Jeg kunne faktisk virkelig godt tænke mig sådan et af de der kæmpe spejl med lys i. Jeg håber, I er klar på at komme med på endnu en dag af mit liv. Jeg synes, det er så hyggeligt at vlogge, venner. Jeg føler, at jeg connecter med jer på en helt anden måde. Jeg håber også, at I nyder, at jeg sådan uploader så meget. Jeg har i hvert fald fået super mange søde kommentarer og super mange søde beskeder også, både her på YouTube og på Instagram, og det vil jeg bare sige tusind tak for. Altså sådan virkelig, det er så sødt, at jeg gider at bruge tid på at skrive til mig. Nu må jeg hellere skynde mig og få lagt noget makeup, inden min kæreste bliver sur over, at jeg er langsom. Den kan sgu noget af den kaffe her. Vi kan øje på mit overskæg i spejlet og begynde at plukke det, så noget helt rød. Så er der morgenmad, venner. Pigen, der har mælk med i bilen. Hvad så? Hvad gør jeg for det er altid sådan lidt spændende, om jeg spiller det hele. Hvad med hold den så op? Det forvrænger tyndekraften. Og jo højere op, det bliver jo højere. Bliver det for dine arme at holde op, jo. Jo mere ryster du. Okay. Jeg har steady hands, skat. Nej, det har du ikke. Jo, det har jeg fandme. Nej. Joho. Lyvelse. At lyve. Hold din kæft. Jeg kan ikke sidde og sige om havregryn. Det kan jeg da, det er voldt fra. Men til København, vi går omkring Nørreport, hvilket også er derfor, I kan se torvehallerne i baggrunden. Jeg har fået overtalt min bedre halvdel til, at vi lige går en tur i Netto, for der har de mega monster. Og hvis der er noget, vi godt kan lide, så er det monster, og hvis der er noget, vi elsker, så er det mere af det. Netto. Har du sat det til mig? Ja. Har du sat? Nå venner, hvis I så vloggen fra i går, så har I set mig snakke om den her app, der hedder Forest. Hvor man sådan kan sætte den til et eller andet tidsinterval. Nu har jeg valgt 30 minutter. Og hvis man så ikke rører ved sin telefon i det tidsinterval, så planter man et træ et eller andet sted. Den koster penge, skal jeg lige huske at sige. Den koster 17 kroner lavende, tror jeg. Men den er virkelig smart, hvis man gerne vil være mere produktiv og ikke sidde så meget med sin telefon. Så nu starter vi. Plant. Så. De er meget smarte, dem her, ikke, men de er også bare et helvede at drikke af. Synes du det? Ja, det synes jeg. Nu har vi lige sat os ind i et lille lokale, fordi vi skal filme til Footage-kanalen. Hvor er det luksus, at jeg ikke skal være bag kameraet? Og så er jeg lige bag to kameraer, eller jeg er sådan set foran. Du får netop bag. Ja, ja. Det er frokostpause nu, venner, og det vil jeg lige benytte til at smutte i masser, fordi jeg skal have sådan nogle voksdutter til at fjerne mit overskæg, som jeg snakker om i morges. Ikke at jeg sådan overhovedet opfordrer til, at man gør det. Det består man helt selv. Ja. Nu blev det simpelthen til en hårfjerningscreme. Jeg er spændt på at se, om det kan noget. Så er der lunch break, så jeg fylder lige op med more water. Og futte varmer. Kan I gætte, hvad han skal i? Lasagne. Pizza er faktisk nogle gange bedre. Banger. Klokken er 4:15, venner, og jeg har officielt fri. Det har været en produktiv arbejdsdag, men nu er jeg også træt i hovedet. Jeg har lige været i Matas, da jeg købte det der creme. Og købte den her god gamle cookie dough linebar fra Body Lab, som altså, det minder mig om The Good Old Fitness Days. Den vil jeg lige skynde mig at spise, fordi jeg skal lige skynde mig at løbe, når vi kommer hjem, fordi jeg også lige skal have sådan en coach-samtale. Så jeg har sådan, fra vi kommer hjem til samtalen begynder, har jeg 50 minutter. Så det skal være en hurtig tur, og jeg skal skynde mig. Så nu vil jeg lige spise den her, mens jeg måske lige tager en lille bok. Det kan godt være, at jeg skal sige en lille bok. Hvad laver du? Mia, Mia. Hvilken mand synes, det er en god idé at tanke, når han godt ved, at hans kæreste er fucking travlt? Altså, man giver op nogle gange, hvad man gør. Han ser ikke en skid, man. Jeg nåede det lige, venner. Er I fedtet? Fedt måske. Hello. Jeg fik løbet lidt over 4 km. Det var mega rart, og jeg løb stærkere, end jeg nogensinde har gjort.
Og jeg tror, det har noget at gøre med al den kærlighed, I giver mig og mine videoer. Lige for tiden, jeg er seriøst sådan helt blæst bagover af taknemmelighed. Sådan, jeg synes, det er så vildt, at I har taget så godt imod daily vlogging, som I har. Så det vil jeg bare gerne lige sige rigtig mange tusind gange tak for. Nu klokken 17:56, og der er 4 minutter til mit Zoom-møde starter. Hvis man er trofast seer, så vil jeg vide... Hvis man er trofast seer, vil man vide, at jeg er begyndt på sådan et coaching-forløb. Hos en, der hedder Anders Hansen, og der har vi sådan nogle Zoom-møder en gang om ugen, hvor vi sådan lærer om selvudvikling og alt det her. Super spændende og virkelig lærerigt. Til de nysgerrige kan jeg fortælle, at det hedder 7 uger til succes. Virkelig spændende og meget i tråd med alt det her sådan law of attraction, og sådan, jeg har haft snakket om på kanalen før. Anyway, nu må jeg hellere koncentrere mig. Hej alle sammen og velkommen til vores tredje lektion i vores program 7 uger til succes. Hvad var det, der gjorde? Okay, venner. Mødet er officielt slut, og nu tror jeg, at jeg vil prøve den her porefjerningscreme af. Bare lige for at understrege det her, så anbefaler jeg absolut ikke nogen at fjerne hår med hårfjerningscreme eller noget som helst. Og hvis I er under 18, så spørger lige jeres forældre først, hvis I skulle have lyst til at købe den. Ikke? Så tror jeg også, at det er på det ringe. Tag de mine smukke, smukke ører på her. Huden skal være helt ren og tør. Ja, ja. Creme med den medfyldende spatel. Okay. Så 2 minutter, siger den. Okay. Så, venner, det var 2 minutter, så nu fjerner vi det igen. Men hun har lige bullerflip ind i sengen, det er jeg ked af. Men så sviger det også en lille smule, så jeg vil sgu ikke anbefale den. Og jeg føler også som en mand, når jeg står sådan her. Ej, er jeg helt rød? Ja, yeah. Ej, venner, det er sgu nok ikke så smart, det her gang i her. Hej, hej. Så var det lige pludselig mig, der var her. Ej, katmusen, hun er lige i bad, og så har jeg lovet at skulle hente en pakke til hende. Og så skal jeg også lige selv i FedEx lige at have noget, og pakken skal ind til FedEx, så det er 2 fluer med et smæk. Så vi er på vej derover nu, så skal jeg også lige tanke og sådan noget der, så I ser lige ligesom mig, mens hun er i bad. Så kom med, følg med. Så blev der altså hentet pakke her. Super, super lækkert. Selv tak. Lad os komme hjem. Så min søde kæreste er lige kommet hjem med den her pakke. Og den går også foran skærmen. Pissefedt. Som indeholder et par bukser, som jeg returnerede til en mindre størrelse for 2 vlogs siden, tror jeg. 3 vlogs siden? 2 vlogs siden. I don't know, men nu skal jeg lige prøve, om jeg ikke kan passe dem. De passer heldigvis nærmest næsten perfekt. De kunne nok godt have været lidt mindre, men jeg tror også, en medium ville have blevet for lille. Dem tror jeg bliver sygt glad for. De er fra Nelly, og de koster kun, jeg ved ikke, 119 kroner eller sådan noget, fordi der er udsalg. Nu skal jeg i gang med at redigere, for klokken er over 8, og hvis jeg gerne vil i seng på den her side af midnat, så skal jeg i gang. Så blev vloggen redigeret, venner, og jeg har været sådan lidt i tvivl om, hvorvidt den skulle op eller ej, men hver gang jeg siger det, så siger I altid til mig, at jeg skal poste den alligevel, så det gør jeg. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Det har været sygt hyggeligt. Tusind tak for alt den... kærlighed, I giver mig lige for tiden. Jeg appreciater det virkelig. Hvis I har set med indtil nu, så skriv... Hvad skal det skrive? Futte. Så skriv Futte nede i kommentarfeltet til ære for ham. Og det er faktisk, som han hentede pakke til mig i dag. Husk at like, husk at subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!